Rasmus. Hej Joanna, jeg så lige din besked. Tusind tak, Rasmus. Velbekomme. Ej, jeg har lige set den. Den er lige kommet ind nu. Jeg har lige set den, fordi jeg var på arbejde, og jeg er lige kommet hjem. Og så jeg siger, okay, jeg kigger lige mine mails. Og så kigger jeg, og du har lige fået en besked fra Udlændingestyrelsen, og så gik jeg på min, hvad hedder det, det der? Borddeko, det der, hvor man får det der brev. Så det der, hvor jeg har set den. Jeg siger, wow. Så Okay. jeg skriver til dig med det samme. Ja, simpelthen. Ja. Jamen, Nej. den grund til, at det tog så lang tid, det var formentlig, fordi de var inde og vurdere det med proforma-tingen og sådan noget, men Jeg blev så bange, da du siger det. Jeg kunne ikke sove. Jeg var så bange. Ja, men det Ja. var godt, at... Ej, men var det godt, altså, men det betyder jo så nok, at det har nyttet det, vi havde sendt ind der i forhold til det med proformaen og sådan noget. Ja, Så det er jo virkelig, ja, virkelig godt. ja, Ja. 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 Når du også får svar, eller du får ikke svar? Jeg har ikke fået noget. Det kan godt være, at jeg lige skal Nå, gå jeg ind tror, de og... skulle informere dig. Det kan godt være, at de har gjort det også, men det er også, fordi jeg skiftede til... Jeg er ikke på mit gamle firma længere. Nu er jeg på advokatkontoret, så jeg holder ikke så meget øje med min gamle virksomhed. Så Okay. jeg må lige gå ind og få den tjekket. Ja. Når du ikke er advokat mere? Jo, jeg er ved at blive mere advokat, end hvad jeg var før, faktisk. Nå, Ja, okay. men ja. Så du er i en ny firma? Ja, det er fordi det, jeg var Nå. før, det var jo bare at være sådan juridisk rådgiver og sådan helt selvstændig. Men nu er jeg så blevet det, der hedder advokat. Fuldmægtig. Nå, tillykke med det. Tak, tak, tak. Ja. Ej, okay. Ja. Ej, Rasmus, tusind tak. Tusind tak. Velbekomme, Jeg var... velbekomme. Det var det bare det Ja. mindste. I er jo tydeligvis glade for hinanden, og I passer Ja. ind under reglerne. Så det er jo, som det skal Ej, være. jeg har lige ringet til ham. Vi står bare på telefonen og græder bare. Vi skal kontakte ambassaden der. Jeg tror, det er der, han skal få det der i basen. Ja, Ja. det er det. Og så de har sagt til mig, at jeg skal registrere her til kommunen. Eller jeg vil få borgerservice, at Ja. de får sådan nogle ting. Så jeg går i gang med det. Yes. Og også Ja. bare lige ind og få registreret hans Ja. adresse på hos jer og sådan noget, ikke? Så. Ja. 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 Det kan jeg lige Ej. tjekke nu. Godt. Ej, tusind tak. Tusind tak, som jeg sagde. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ej, tak. Tak for hjælpen. Tak for Velbekomme, hjælpen. velbekomme, velbekomme. Ja. Men altså, det var godt, at det lykkedes til sidst. Der var lidt noget rod med de dokumenter der, men Ja, vi fik det ja. afsted. Vi fik det Ja. afsted, som vi skulle. Så det var Ja. så Jeg har også skønt. fået min bachelorprojekt. Jeg har afleveret den sidste 2 uger siden. Jeg har fået min bachelor. Okay. Jamen, det Ja, er og også så fik godt. jeg ja, og så fik jeg en fuldtidsjob som handicaphjælper. Sådan. Så det er arbejde, arbejde. Det er skønt. Det hele går den Så rigtige vej, så. Hvad med ungerne? Har de det godt? ja, de har det godt. Den nemme starter i 4. klasse her, og Emanuela starter i 0. klasse også efter sommerferien. Så vi har det fint. Ja, det har rigtig godt. Det er skønt. Så Nå, vi meget for glæder godt. os til Ja. Ja, velkommen. nu kommer Ja. Severine. Ja. Ja. Ja, Og det jeg var også... håber, at vi kan mødes der en dag, når han kommer. Så kan vi hilse på dig på en kop kaffe eller noget, hvis Jamen, det det vil er. jeg gerne. Jeg skal være med i en dokumentar nu her, så det kan være, altså hvis jeg godt må, så tænker jeg, at jeg vil tage ham dokumentarfilmeren med. Jo. Ja, Jo, hvis det er noget, jeg har lyst fordi til. han vil gerne, han har sagt til mig, at jeg hilser på ham, når jeg kommer, jeg vil gerne kunne sige tak til ham og sådan noget. Ja, det vil Okay. han meget gerne, han har altid sagt det. Ja. Så Okay. hvis vi må, så vil vi gerne, hvis det er dokumentar eller noget, vi vil meget gerne gøre det. Okay, det er så Ja, godt. det vil vi gerne, Ja, alright. ja. Yes. Nå, men det var også bare det. Så tænker jeg også bare, at jeg vil løbe igen. Men hvor er det skønt, Okay. at der er at det er kommet igennem. Men hvis du får en konkret ting, som du har behov for at få afklaret i forbindelse dermed, der er noget, du er usikker på,
Man skulle selvfølgelig bare kunne tage kontakt til mig. Og så, okay, det skal jeg nok. Jeg skal skrive til dig. Jeg vil godt være ikke så meget. Jeg sender sms. Det skal jeg nok. Det er fint. Jeg vil godt nogle gange, jeg snakker meget. Jeg glemmer jo at snakke. Jeg glemmer, at du var ikke tog. Der har været meget travlt her på det sidste. Men, fordi, det kan jeg godt forstå, ja. Ja. Specielt det her, vi er i gang med at skulle sagsøge staten og sådan noget. Så det det er rigtig, rigtig fedt. Har du ferie også snart, ikke? Jeg holder stort set ikke ferie her i sommerferien. Jeg tænker bare, at vi giver en gas og prøver at få arbejdet på de her sager. Og sådan. Okay. Men ja. lidt ferie afsted med min lille datter og sådan noget. Så det er sådan, hvad jeg tænker, at det vil blive til. Mm-hmm. Ja. Okay. Okay. Jeg skal nok sende besked, hvis der er noget. Ja. Okay. Ja. Fedt. Okay. Tusind tak. Ja, min fornøjelse. Det er godt. Hej, Johanna. Hej. Det er en lidt speciel oplevelse at have været medlem af Dansk Folkeparti og også været med til at designe en af de mest markante stramninger, der har været på familiesammenføringsområdet, og så få sådan en glad opringning som det. I det hele taget at have tjent sine penge gennem at arbejde med familiesammenføring. Når jeg har haft min, hvad skal man sige, skepsis omkring det i forhold til, hvad det gør ved Danmark at få for meget indvandring hertil. Altså, det tror jeg efterhånden er meget almindeligt at mene. Ikke som på det tidspunkt, hvor jeg gik ind i Dansk Folkeparti, der var det stadig meget illeset at have holdninger, der var kritiske omkring masseindvandring. Specielt i de kredse, som jeg har kommet i, jo. Altså, jeg fandt ikke nogen DF'er på universitetet blandt de jurastuderende. Så det var også sådan lidt en, hvad skal man sige, en outsider-position. Jeg var heller ikke med i partiet længere. Også fordi, altså som de selv sagde til årsmødet der, sådan, det passede jo aldrig rigtig herhen. Vi tænkte sådan lidt, at du var der undercover eller sådan noget, men jeg mente det jo egentlig dengang og prøvede at passe ind. Men det er jo bare en anden slags skare, ikke? Partitoppen er også vant til at kunne spise de menige medlemmer af med ingenting. Det er forbudt for menige partimedlemmer at have en holdning nærmest. I hvert fald forbudt at udtale sig kritisk omkring, hvad ledelsen gør, hvilket er sådan ret... Jeg ved ikke. Hvis man skal være svinehundehyrde eller sådan noget, så er det måske en nødvendig tilgang. Men sådan er det jo ikke længere, at det kun er folk, der er meget, meget skrappe, der har været imod masseindvandring. Men jeg sagde så til Morten Messerschmidt sådan lidt, om jeg har min tvivl ved, en gang hvor jeg snakkede med ham, jeg har min tvivl ved at tjene mine penge på den måde. Og han sagde sådan, på hans sædvanligvis meget distingverede måde, ret er ret. Og jeg synes jo lidt, han gik glip af pointen der, trods af, at han var sød over for mig og min tvivl omkring min position, så sagde jeg til ham, ja, men når du er dygtig nok, så stopper ret med at være ret, og så bliver det til politik. Og det er også, hvad man har set nu her. Danmark har lige tabt en sag ved Menneskerettighedsdomstolen, netop i en sag med familiesammenføring. Nu kommer mit tog her. Så stopper lige. Ja. Men det er så også, hvad jeg har oplevet i de her sager. At personer, der kommer til mig, og ved, at man forholder sig til dem personligt og individuelt, så har man muligheden for at få folk ind, som ellers ikke ville have haft muligheden for at komme ind. Og jeg tænker, det er sådan lidt sådan den jurastuderendes opfattelse af, hvad jura er i forhold til, hvordan det er at praktisere. Fordi der er manøvrerum for en god advokat. Der er manøvrerum for faktisk at gøre en forskel for folk. Gennem at vinkle ting på den rigtige måde. Altså, jeg ser det igen og igen, ikke? At så fortæller jeg min tidligere kollega et eller andet passioneret brev, jeg har skrevet en kollega fra Udlændingsstyrelsen, så siger han sådan, det er et stik imod praksis, det du har fået lov til at få der.
bare fordi man har lavet et eller andet Hail Mary-agtigt, super idealistisk skriv. Men jeg har følt mig som en hykler i de sager. Jeg har følt mig som en hykler igennem at arbejde med det område. Og det er da også lidt specielt, ikke, når man får en klient ind på kontoret, som bruger for hjælp med noget, som der er dybt personligt, og så kan jeg sidde og sige, ja, yeah, noget af det, der gør, at du har så stort et besvær i den her sag, jamen det er arbejde, jeg har lavet i forhold til en lovændring, som jeg har designet. Ikke? Så det er lidt specielt. Ikke? Men så må jeg bare sige, jamen, nej, jeg har skabt problemet for dig, men må se, om jeg kan hjælpe dig udenom det også, ved at finde på noget. Så. Det er, hvad jeg tænker om det. Jeg tænker også, at Messerschmidt har ret alligevel, at ret er ret. Og man kan godt være respektfuld og sympatisk overfor individet, på samme tid, man anerkender, at systemiske effekter er noget, som der med rimelighed bør lovgives om. Jeg havde en ven i, eller jeg har en ven, det er længe siden, jeg har set ham der, i Tyskland, som er syrisk flygtning også. Hvorfor siger jeg det? Han er afghansk flygtning. Og han er jo så kommet her til Danmark, ikke? Og jeg siger noget forkert igen. Han er kommet til Tyskland. Jeg mødte ham i Tyskland for et stykke tid siden. Lang dag, åbenbart. Men ham kan jo godt lide, og vi er blevet tætte med hinanden. Men derfor så har jeg da stadig haft den holdning, at jeg synes ikke, at man burde kunne have vandret hele vejen igennem Europa og så søge opholdstilladelse i et tilfældigt land. Og selvom det havde betydet, at jeg ikke havde lært ham at kende, så synes jeg ikke, at det havde været... Jeg synes ikke, at det er best practice, at det endte sådan. Men nu holder jeg jo med ham, fordi han er min ven, og jeg har et personligt forhold til ham. Han er blevet min næste, så at sige. Men jeg tror, det er den måde, som jeg har været nødt til at prøve at forsone de to aspekter til min rolle i forhold til, hvordan man forholder sig politisk til de her ting, men også hvordan man som enkelt menneske skal forholde sig til det. Så det har jeg tænkt. Og derfor så synes jeg godt, at man kan sige, at man ikke er en hykler, og selvom at man kan have sin skepsis ved masseindvandring, og så samtidig glæde sig på vegne af sin klient, som man er blevet tæt med, som har fået noget af det største, de har drømt om sammen. Så. Ja. Det er så godt, så jeg kan gøre det.